TV Fiona vil nu give dig en af vores udvalgte udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil i dag bestræbe os på, at du får en rigtig god oplevelse her på TV Fiona. Vi har derfor sat os som mål, at vi vil give dig nogle gode timer med at se vores TV. Så glæd dig nu til denne udsendelse fra TV Fiona. Velkommen til Carsten Kusk. Tak. Første viceborgmester i Nyborg. Og ikke medlem af Dansk Folkeparti mere. Nej. Det vender vi lige tilbage til. Du er en fremadstrømmende politiker. Du er lige blevet 50 år. Hvorfor forlod du Dansk Folkeparti? Fordi at jeg havde en top, som ikke lyttede. Jeg havde en top, som ikke forstod, hvad der sker på det lokale område. Jeg synes, at der er nogle ting, at toppen kommer med nogle udmeldinger på, hvor de blander sig i noget lokalt, som de ikke vinder med det lokale. Det kan jeg ikke stå ind for, og det har der været flere situationer. Okay. Og så føler jeg, at man har en ledelse, som ikke lytter. Altså, man har ikke set det her med et generationsskifte, man har en ledelse, der kører. Altså, som jeg siger i dag, det var, hvis Dansk Folkeparti var et firma, så risikerede de at gå konkurs. Okay. Men du har trods alt været i partiet jo i mange år. Jeg har været der siden 2003. Og du er jo meget ærgerligt i partiet, ikke? Du er flere gange i Folketing. Ja. Og have, hvis du er blevet nu, nok haft en chance igen for at komme derind nu, hvor dine konkurrenter på Fyn, de er stået af. Så var det en klog beslutning, du har taget, tror du? Det var en meget, meget hård beslutning. Det var jo noget en beslutning at tage sig, og hvor jeg besluttede mig til. Men jeg har det også sådan for mig, på et tidspunkt, så kan jeg ikke stå ind for det mere. Og hvis jeg har det sådan på den her måde, jeg ikke føler det godt, og jeg ikke føler, det er pragtfuldt at snakke om partiet, og snakke om de ting, jeg arbejder med, ja, så tager jeg en beslutning. Og sådan har jeg det mange gange med nogle ting i dag. Det er, hvis jeg føler, at det her det ikke fungerer, og det her det virker optimalt, ja, jamen så finder jeg ud af, som jeg siger mange gange, jeg vil hellere være sammen med nogen, der vil lege med mig, og nogen, der ikke vil lege med mig. Ja, men sådan tror jeg nok, vi har det alle sammen, ja, jo. Altså lige børn leger bedst, jo. Ja. Det er et gammelt ordsprog. Men det gør så jo, at jeg havde jo en lille mistanke om, at det måske var fordi, at Dansk Folkeparti, de måske ryger helt i bunden, ikke? Altså det må vi sige, de er jo det hele nede på 5% nu her. Så gør du det, at du melder dig ud, og så danner du sammen med andre fynboer, de lokale nationale. Ja, det gør jeg. Ja. Det har jeg kigget på. Ja. Men jeg kan ikke tage nogen lokalpolitik. Nej, det er jo rigtigt. Altså, vi er jo et nystartet parti, ja, og vi er jo først til at skal have tingene på plads. Jeg skal også have fundet nogle kandidater og nogle ting, vi arbejder på. Ja. Så der skal nok komme noget. Altså, vi arbejder jo på at få noget lokalt også, ja, vi får op at køre. Så jeg skal lige have mit kandidathold på plads. Men så begynder vi jo at lancere nogle ting. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi arbejder jo videre med de ting, som jeg blandt andet har arbejdet med i Nyborg Kommune. Erhvervsudvikling, turisme, ældreområdet, socialområdet. Og vi har brændt rigtig, rigtig meget for de områder. Ja. Men jeg tænker på det navn, I vælger, de lokale nationale. Ja. Ikke? Altså, og så den, de der punkter, I har, ikke? Altså, det er jo, hvad det her. Det er alle sammen dem, som jeg kan læse mig til. Nå, at det er nationalt, altså. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Og det er jo derfor, vi hedder de lokale nationale. Ja. Det er, fordi vi har meget fokus. Det, jeg godt kan lide ved de lokale nationale, det er jo, at noget, der fungerer optimalt i Odense, er ikke sikkert, det virker automatisk i Nyborg. Og det vil sige, at vi sætter ikke en eller anden ensretningslinje på, der gør... Jamen, nu snakker vi om landspolitikken. Ja, landspolitikken, det er jo det, vi overordnet kan blive enige om nogle ting på landspolitikken. Men lokalmæssigt, der har vi jo nogen, hvor du har måske en fra Odense, der har et eller andet område vedkommende brænder for, som de synes, der er vigtigt i forhold til Odense, ja, så har jeg noget i forhold til Nyborg. Og det er jo sådan set derfor, vi har meget den der skille mellem det lokale, ja, og det nationale, hvor vi har meget fokus til det lokale, ja, og lytter til det lokale, ikke? Ja. Men det rigtige ord, det er vel de lokale nationale. Ja. Det er ikke noget med liberal at gøre, vel? Nej. Det er simpelthen, fordi vi skiller den op i forhold til folk, de kan se, nej, her det lokale og her det nationale, ikke? Jeg kunne godt være lidt drilsk her, fordi at du ved godt, der var en mand, der hed Frits Clausen, han havde jo et navn, der ja, midt om mig, det ja, samme som jeg jo, ikke? Så, og vi har også haft meget det i tankerne i forbindelse med, men man kan jo se, der blandt andet også noget, der hedder national, konservativ og forskellige andre ja, ting. Der er også en ting, der bruger ordet, men kritisk i forhold til at bruge ordet national, ja, er jo ikke noget negativt. Men... Det var lidt drilsk, det her. Ja, det skal du også gøre. Fordi at Pia Kjærsgaard blev meget sur på mig, jo. Jeg var jo den første formand, der var i Nyborg. Okay. Og Dansk Folkeparti, ja,
Der var der også noget, der hed i 48. Ja, ja. Og det er jo meget tysk på vandet. Nå, okay. Og så sagde Pia til mig, ja, den nævner du aldrig. Gud, det var ikke, ikke klar over. Ja. Nå. Jo, jo. Jeg er lidt gavet i det der, hvad ja, det angår. Ja. Men jeg har fået den, det andet her på timen, og det ønsker jeg al held og lykke med, men det, er jo, det gælder jo, du skal starte helt forfra nu, ja. Carsten. Ja. Det er op ad bakke igen nu her. Jamen, det vil ikke være at starte en virksomhed, ikke? Og nu kan okay. du jo se fra mit vedkommende, jeg har jo startet en virksomhed, hvor jeg går direkte ud og konkurrerer med en af Danmarks største koncerner og hele deres netværk, ikke? Så ja, jeg er jo ikke bange for at gå ud og få nogle lammetæv, ikke? Altså som en gang nu, en der siger til mig, at jeg trives bedst i blæsvejr, ikke? Ja. Eller som en gang journalist kaldte mig spindoktorens mareridt. Ja. Men lad os gå over i lokalpolitikken. Det er jo det der, du skulle jo gerne vælges igen. Nu her er jo bare et nyt parti, jo, så det er. Hvad vil du gerne huskes for i Dansk Folkeparti? Altså i Dansk Folkeparti vil jeg gerne huskes for, at jeg var i borgernes stemme. Altså folk, de, når jeg lyttede til dem, og de forstod, at jeg løste nogle ting. Og så vil jeg gerne være en person, som har været med til at lave noget fremdrift. Ja. Og blandt andet også på, nu har jeg haft ansvaret for ældreområdet, altså blive husket for, at på ældreområdet, der gik det rigtig, rigtig godt. Der blev lyttet til det. Ja. Vi har et ældreområde, hvor lige så snart opstår nogen som helst former for situationer, så har jeg grebet ind. Og det var det, der har lidt chokeret mig lidt, fordi jeg var jo faktisk så heldig stillet, jeg fik en økonomisk mulighed for, at jeg sådan set godt kunne leve af politikken. Når det under, der var det lidt mærkeligt for mig som en situation, at lige pludselig nogen siger, værsgo, du kan godt leve af det her, men du må ikke lave noget. Altså hvor jeg lige pludselig får at vide, at jeg kan komme til de forskellige møder og kurser og konferencer, ja, men jeg må ikke gå ind og blande mig i selve driften. Det undrer mig rigtig, rigtig meget. Okay. Jeg vil jo gerne have ud på institutionerne. Det er jo et kæmpe sats, du laver her, for du kan risikere at miste hele muligheden jo, for at se det på det kørt. Ja, men jeg har en alder, som gør, at så skal jeg nok finde noget andet og rode mig ind i, ikke? Altså, så finder jeg at lave en eller anden organisation eller andre ting, ikke? Du har ikke fortrudt at gå af Dansk Folkeparti? Overhovedet ikke. Ikke på noget tidspunkt. Jeg har det så dejligt, og jeg har så dejligt hver eneste gang, jeg vågner op hver morgen. Og jeg har et team. Altså, bare alene det, at man har en ledelse nu, der lytter til en, ikke? Altså, bare alene det på min 50-års fødselsdag, der blev der sendt en buket blomster fra min partiformand, ikke? Ja. Det tror jeg ikke vil være sket for Dansk Folkeparti. Du hørte aldrig nogensinde noget fra dem. Og det var ligesom den fornemmelse, når du kom ind ad porten, så var du en arbejdshest. Du gjorde det godt i Folketinget, men lige så snart du var ude, så var du ude. Altså, jeg havde nogle sjove oplevelser på nogle gange, når jeg var på konferencer derude på Christiansborg. Så vagterne kiggede på dem. Nå, om dig kender vi godt, så lukkede de ind. Altså, det var nemmere for mig at komme ind på Christiansborg via vagterne, end via partiet. Det synes jeg er lidt en sjov situation. Ja. Jeg vil sige, at da jeg startede op i sin tid, der var Poul Lindholm jo her på Fyn. Ja. Og han sidder jo stadigvæk derinde, og jeg mener helt afgjort, at ham skulle de skifte ud. Ja, han er jo så også stoppet nu, altså de har så sat en ny person til at blive partisekretær. Nej, han er stadigvæk med. Er han stadigvæk med? Han sidder i baggrunden, ikke? Men de har fået udpeget en ny partisekretær. Men det der problemet, det er, at man benytter sig af de samme folk, i stedet for eventuelt for at lave en udskiftning. Der er i baglandet nogle rigtig, rigtig dygtige ressourcer, som bliver undermineret. Og det der sker, det er jo, at hvis man ikke bakker baglandet op, så får du i den her situation, at når et parti begynder at gå ned ad bakke, det er jo det, vi vil opleve også i den kommende tid, det er, at man vil se, at alle går efter spidskandidaturet, fordi man kan jo godt se, at det her kommer til at gå galt i forhold til partiet. Ja. Og det er også derfor, at vi har set mange, og jeg tror, der kommer mange flere, der vælger at blive trukken. Og det har vi også set i forhold til Venstre, at fordi det går ned ad bakke, der oplever vi selv borgmestere, der vælger at gå ud og danne deres egen liste. Jeg synes, det er rimelig chokerende at opleve, at en borgmester eller selv en statsminister vælger at blive løsgænger. Det sætter jo et eller andet i forhold til det politiske landskab i dag. Ikke? Det, at jeg tror, du har gjort, det var, at du havde gået over i Nye Borgerlige, ikke, som havde en politik, der lå meget tæt op på Dansk Folkeparti, men det har du ikke overvejet. Nej, men Nye Borgerlige kunne selvfølgelig også være fristen, fordi de har nogle gode ting i forhold til, specielt på deres udlandområde. Jeg synes bare, at deres økonomiske politik, den er helt væk fra vinduet af. Altså, jeg synes, den måde, de prøver at lægge op til den her ultraliberale Schweizer-model, den er fuldstændig vanvittig. Ja, det er det. Den har jeg også skrevet om. Jeg kan ikke gå ind i et parti, hvor vi laver et rent forsikringssamfund i forhold til den schweiziske model. Så jeg skal være i et parti, hvor jeg føler mig godt tilpas, men jeg vil da sige med Nye Borgerlige, altså, jeg havde nogle gode kontakter, og jeg har da også, jeg har jo siddet sammen med Pernille Vermund, og jeg har siddet sammen med Mette Thiesen. Og det var faktisk en sjov oplevelse, det var da jeg var i Folketinget. Der var det på et tidspunkt, jeg skulle op og forsvare et udlændingsspørgsmål for Pia Kærsgaard. Og der rejste, Pernille Vermund så op og stillede mig et kritisk spørgsmål. Hun var den eneste.
Og så sagde hun efterfølgende, siger hun så, du er en meget interessant ung mand, så jeg synes lige, jeg vil prøve at stille dig et spørgsmål. Ja. Så jeg havde jo indgangsvinkel til det. Ja, men det er jo, vi kan se dem, de har stillet op nu her. Ja. Jo, så, de kommer, vi kan jo ikke sige det, men nej, jeg tror ikke på, at de kommer ind. Altså, og det der er i det, det er netop den schweiziske model. Ja. Ikke? Altså, det vil sige, at en almindelig lønmodtager kommer jo til at betale en bundgård jo, når man skal forsikre sig. Og, ja, helt vildt. Specielt det, børnefamilierne vil blive hånd rigtig, rigtig meget. Jeg har snakket med nogen, som har boet i Schweiz, som har sagt, at det er ekstremt dyrt bare for to børn. Og det tror jeg, det er fremkommet af, at Tvede, han bor dernede, ikke? Altså der er en påvirkning. Ja. Og det der med, at man sætter sig ned og siger, for at de gerne vil have flere penge tilbage eller noget lige. Ja. Nu kan du se, at håndværkerne har aldrig haft så meget at lave. Ja. Vi har masser af lave, og folk har masser af ting. Altså det er jo ikke sådan, at vi er meget, meget fattige samfund. Og jeg vil sige, med den model, de har, det kan da godt være, at bilen måske bliver skiftet ud til en sportsvogn eller lidt dyrere model, og måske kommer op i et lidt større hus. Ikke? Men det bliver jo ikke en lykkelig person af. Men der bliver tabere i samfundet, der bliver ramt af, at jeg måske vil få noget ekstra rigdom, og det vil jeg ikke have det godt med. Nej, men så har vi det på plads. Jo. Ja. Så der var kun en vej, og det var at gå ind og... Det var at starte mit eget, fordi så satte jeg mig ned og sige, når jeg kigger på de andre partier, jeg er meget EU-kritisk, og har meget kritisk holdning til EU-området, og det er jo ikke ligefrem med mange partier, der har det. Og derfor så jeg sådan set ikke andre muligheder, end sådan set at være med til at danne mit. Ja, jeg kan anbefale dig, som melder ind i Dansk Exit. Jamen, det er jo ikke et parti. Ja, hvad? Det er jo ikke et parti. Nej. Nej. Så... Men vi skal tilbage til, hvad du har lavet i Nyborg, og hvad du har af forslag, ikke? Altså simpelthen. Vi har jo været rundt til alle turister og erhvervschefer, ikke? Altså, og skal nu her den 26. år til Hemmingsen, som er direktør for Storebæltsbroen. Mm-hmm. Hvad er din stilling til Storebæltsbroen? Jamen, Storebæltsbroen er en fremragende aktiv for Nyborg Kommune. Det, jeg bare håber på med Storebæltsbroen, det er, at vi måske kan få brotaksen sat ned. Og grunden til, at vi skal have brotaksen sat ned, det er, at der spørger jo i kulissen noget, der hedder Kattegat-forbindelsen. Og der står direkte oplæg til Kattegat-forbindelsen, det er jo, at den høje rentabilitet, altså den høje pris på Storebæltstaksen, er under forudsætning af, at en Kattegat-forbindelse kan blive sat i værk. Ja. Og derfor tror jeg, at hvis vi fik prisen sat ned, så ville vi også få et bedre samspil. Altså, det er jo lidt ærgerligt, at vi som kommune i dag, vi ikke kan samarbejde for eksempel noget bedre med Korsør på erhvervsmæssigt og på turismeområdet, fordi vi har den her bro imellem. Nej, men du mener, at den er et aktiv for Nyborg? Den er et aktiv for Nyborg. Det mener jeg, den er. Det er nok ikke det, vi lige sådan har oplevet nu her, hvor vi er rundt, ikke? Vi er jo enige om, at Nyborg har som den eneste kommune en tilbagegang. Ja. Og det er der nogen, der mener, at det er, at Storebæltsbroen gør, at man ikke vælger Nyborg. Ja. Og vi kan jo se her, at mange flytter fra... Der er mange, der har deres børn boen på Sjælland. Jeg tænker på for eksempel en kendt mand som Samson, han solgte sit hus og flyttede til Sjælland. Ja. Jeg tror, det er noget af afgangen til det, men det mener du ikke? Nej, det mener jeg ikke, og så mener jeg måske ikke, at vi udnytter det potentiale, fordi vi har nogle gange op til 48, måske 60.000 biler i døgnet, der kommer forbi. Altså, de kører jo direkte forbi. Det er jo også derfor, vi kan jo se, når du kigger ud på tankstationer derude, altså vi har det der Burger Street, ikke? Altså vi har så mange af nogle af de største fastfoodkæder, der er samlet på et område. Det er unikt, det er der ikke ret mange steder, man har det. Så man skal være bedre til at udnytte det potentiale. Og det skal man måske være bedre til at sende et eller andet signal om, at der gør folk, de vælger sådan set at køre fra, fordi vi har jo nogen. Og når man tænker på, hvor mange biler, der mange gange kører fra for at køre på Burger King eller McDonald's eller Sunset. Ja. De siger jo direkte i dag, det er jo noget med en 13-15.000 og måske 20.000 biler i døgnet, der når ned til rundkørslen, og så derefter så faser det ud. Altså det er ligesom, at man mangler et eller andet på, hvordan man næsten skulle kunne få dem sendt videre. Men som en eller anden gang sagde lidt humoristisk til mig, det var, hvis vi havde 13.000 biler i døgnet, der valgte at køre ind og parkere i Nyborg, så havde vi et lille problem. Så det er jo en ting, man også skal tænke på en gensituation i dag. Det er, hvis man vælger lige pludselig at sige, at vi gerne vil have 10.000 biler ind i byen, så skal man også sætte sig ned og sige, så skal der også være mulighed for at parkere. Ja. Og der er ingen i dag familier, der vælger, og så skal det i hvert fald meget specielt. Du tror på, at når de drejer fra derude, og man får lynfrosten til det, så kører man derind og handler?
Jeg tror, at der ligger et potentiale der, specielt i forhold til altså de her boksbutikker. Fordi det, man skal tænke på i dag, det er, at hvis jeg i dag gerne vil have noget hvidevarer, eller jeg gerne vil have noget, så har jeg nogle gange en holdning på, at jeg kører på motorvejen med det, jeg skal have overstøvet mit indkøb, og måske har en trailer med, og det vil jeg gerne have gjort hurtigst muligt. Ja. Og når du kigger på Nyborg, så kan du faktisk dreje fra og være nede med dine trailer inden for 5 minutter. Det jo. Kan du ikke engang i Odense. Men har jeg arbejdet meget sammen med Per Nyborg for Institut for Centerplanning, ja. Og jeg offerer os ejendom med hans honorar herude til, jeg lærte jo ham at kende ved det, vi laver mange projekter sammen med Mundberg og Thorsen. Ja. Han har ikke den mening, som du sidder med der. Han siger simpelthen, at når folk er ved ude at rejse, så tænker de ikke på at handle. Nej. Men det er det sjove af det, så det er, at Langeskov har jo fået fantastisk gode få togstationer, ja. Og så fået den lagt til, at folk går igennem ja. Centret. Ja. Men det er noget helt andet, fordi Langeskov er jo en soveby. Ja. Og det er Nyborg, ikke? Nej. Men du mener, at det er godt, at vi får sådan et center derude. Ja, det tror jeg. Og så tror jeg, at det er et spørgsmål af i forhold til det her center, altså hvor mange år sådan set, at den vil være der, fordi internethandlen går jo lynende stærkt. Og det vi har kunnet se nu i forhold til corona, det er, at folk er blevet meget, meget bedre i forhold til internethandlen. Og jeg tror, det kommer til at gå stærkere. Og derfor, men det jeg sådan set efterlæser lidt i Nyborg, som jeg måske havde håbet på, at måske man kunne lave sted for boksbutikker, det var, at man havde noget ligesom det oppe på Falstervej. Altså det her med, at du har nogle små faciliteter. Det er jo en ting, man savner herude på Lindholmen. Det er, at man mangler nogle steder, hvor en håndværker eller en lille virksomhed har mulighed for at have et lille kontor, og så have en mulighed for at have et lagerfaciliteter på måske mellem 50 og 100 kvadratmeter. Det har vi stort behov for. Det mangler vi, ikke? Og jeg er jo færdig til erhvervsbyen, yes. Og jeg er lidt skuffet over, at det er mig tom deroppe jo. Der er mange lokaler, der har stået tom deroppe jo, ikke? Ja. Så jeg tror ikke, det er det, der er behov, men jeg vil gerne sige til dig, at her ved vores rundrejse her på Fyn, der har vi erhvervschefen i Assens, hvor vi også snakket det der med. Og de har jo Korsvangscenteret. Yes, men det du skal tænke på ude på Langelandsvej, de har bygget derude, det er, at du skal jo et pænt stykke fra motorvejen for at komme til det område. Hvorimod hvis du kører til Lynfrosten, det der vil være genialt i forhold til kundemassen, også i forhold til ved fragttransport og andre ting, det er, hvis du kan køre fra motorvejen af, de siger jo mange gange virksomheder i dag, de lægger sig ude ved motorvejen, fordi de vil gerne bruge motorvejen som en korridor, og det vil sige, jo kortere transporttid du har for din virksomhed på motorvejen, jo mere attraktiv er du. Og der tror jeg, at Lynfrosten kunne være interessant. Jeg vil da sige for mig som virksomhed, ikke, hvis jeg skulle have nogen. Jeg tror ikke, det bliver sådan, at kommer jeg være en derude. Altså, nej, det har der så ikke været nogen interesse for, men det er jo det, som hvis der var nogen, der havde investeret i det, synes jeg kunne være interessant. Det, jeg gør færdig med dig, det er, at det viser sig, at Korsvagt selv, hvis du har været i Assen, så ligger det også ud til Hovedvejen dernede, kan vi sige. Ja. Og det er jo en afvikling. Ja, ja, ja. Det er, folk de vælger, altså det er tabt til midterbyen. Ja. Og det er erhvervschefen siger, det er midtbyen, de skal have folk ind i og sådan set. Ja, ja. Og det er jo så ikke det, man gør med Lynfrosten. Der trækker man jo sådan set folk fra, også fra bymidten ud der. Ja, det der er problematisk, som jeg hører specielt for mange, specielt ældre, der siger, det er jo, at de vil gerne handle i bymidten, men de vil gerne have så mange parkeringspladser som overhovedet muligt, altså det er muligt for at kunne holde tæt på. Og det er jo nok det, der gør, at nogen synes, det bliver attraktivt derude, det er, at det bliver nemt at parkere. I dag, vi siger jo, at vi vil gerne have bilen, den skal lige holde ved, grovt sagt butikken, ikke? Ja. Og det er jo det, vi har kunnet se også med tårt op, at selvom vi har parkeringsforbud, så har vi stadigvæk haft eksempler på nogen, der har parkeret der, ikke? Ja, men, og vi kan ikke tvinge folk til det, og vi kan ikke sige til folk, at de skal ikke benytte sig af deres biler, specielt det ældre segment i dag. De har jo sådan med, at de gerne vil have, at parkeringsmuligheden skal være lige i nærheden. Og det er jo også derfor, man kan jo se rigtig mange af det handel, vi har i dag, det rykker jo til Rosengårdscenteret. Og det er jo det, vi så håber på, at der er noget, der kan blive trukket tilbage. Men Rosengårdscenteret, det kan man ikke konkurrere med. Det er fantastisk. Det er det. Og det kan ikke gælde nogen, de siger, men vi kører jo alle sammen derude på et eller andet tidspunkt. Ja. Ikke, så det. Men altså, okay, det var din mening om Lynfrosten, at vi fik frem. Ja. Så det ser vi, hvordan det går med det. Det kommer jo. Ja, ja. Du har jo været med til at stemme til det jo. Ja. Så det der er i det, det er, at din gamle kæphest, det var jo Erhvervshus Fyn. Ja. Er det stadigvæk din kæphest, at det skal man ikke betale til? Ja, det er det.
Jeg synes efterhånden, at vi har fået sådan en holdning om, at vi gerne vil have store udviklingssystemer, og vi vil gerne have, at vi skal alle sammen sætte os omkring den runde bord og i år blive enige om tingene. Men det vi kan se der, det er jo, at i gamle dage var det sådan, at når der kom en udvikling på et eller andet område, for eksempel i storbyerne, så sagde man, at det drøber af på småbyerne, og så lader vi dem få hypet først. Men det, man kan mærke i dag, det er, at udviklingen går så stærkt, at når noget for eksempel som er ind, så kan der gå 4-5 år, så er det ikke inde mere, så kommer der noget nyt interessant, specielt på erhvervsområdet. Og der er det vigtigt, at vi blandt lægger os i front, hvor vi sætter os ned og siger, det her, vi regner med for eksempel, er det, der bliver det first moveren, det er det, vi skal satse på, det kan vi satse nogle virksomheder på. Ja. Og så hjælper det ikke, vi sidder os omkring et bord, og så sidder der nogen, og så siger, okay, så er vi enige om, at det er Odense, det skal foregå på, og så drypper det nok af i Nyborg. Ikke? Ja. Fordi nu kan jeg jo se blandt andet, altså man snakker jo om, at, og det jeg stusser over, det er jo, vi snakker jo om, at vi har det her store roboteventyr, ikke? Men det er jo begrænset. Jeg synes ikke, det er kæmpe store robotvirksomheder, vi har set i forhold til Nyborg Kommune. Hvor meget det drøber af, vel? Jeg kan se, at nu har vi også været kært mænd, ikke? Altså, ja. De har for eksempel på langskolen, ikke? Altså, de store glasser der, de sidder jo og arbejder med robotvirksomheder i glassen, sådan set der. Og hvis vi er i Svendborg, jamen, de har jo også nogen, der arbejder der. De har sågar også nogen, der leverandører til Vestas, ikke? Ja. Altså, simpelthen. Ja. Og det er jo sådan set gået helt forbi. Men det, jeg lige vil sige til dig med hensyn til Erhvervshus Fyn, der havde erhvervschefen i Assens en rigtig god fremstilling af det. Ja. Hun sagde, vi servicerer vores virksomheder og hjælper dem så meget vi kan, men de store ting vi har, dem sender vi ind. Hun sammenlignede med sygehusene, at vi har sygehusene, og når der er de store operationer, så skal man ind på OUH. Den køber du ikke, den model der, kan jeg forstå på dig? Nej, det gør jeg ikke. Og det er jo også en ting, jeg synes, der var chokerende, ikke? Det var jo på et tidspunkt, der var vi first mover, specielt som jeg siger med den her 3D-printteknologi. Ikke? Ja. Og der kunne du jo se, at vi havde blandt andet arrangement, hvor flyfabrikken Airbus var hernede. Rico Danmark synes vi var interessant. Ikke? Ja. Vi vil bygge en af de første 3D-printet fælleshus, som gør, at der er nogen, der vil sætte sig ned, specielt for innovative fra STU og andre ting, synes det var interessant. Jeg har været til nogle foredrag, blandt andet IKEA var begyndt at arbejde med i forhold til 3D-printteknologien. Og jeg blev faktisk pavestolt, da jeg var til en stor arrangement inde i København for Ingeniørforeningen, hvor der kom en eller anden gut og fortalte om, hvor vøste nogen, der var first mover inden for 3D-printteknologien. Og der var der et kort over hele verden, hvor Dubai og andre ting. Og der var faktisk sådan et rundt cirkel, hvor der stod faktisk, hvor der var Nyborg, at Nyborg var en af dem, der var first mover, specielt på 3D-printteknologien. Og det var jo noget, de var dybt imponeret over. Når folk de så, at jeg kom fra Nyborg, så sagde de, hold da fast, ikke? Ja. Men der kan man da se et eksempel på, at hvis man ikke er hurtigt op i beatet, og man med det samme sætter sig ned og siger, den her teknologi, de her virksomheder, dem fanger vi på med det samme, så taber man det ret hurtigt, fordi så er der ret hurtigt andre byer, der snupper det. Men Carsten, du ser som først vidsborgmester, så du burde jo løfte den helt klart ind. Jo, det kan jeg jo sagtens, men jeg løfter den jo ind i et udvalg, og et udvalg er dem, der beslutter sig til, hvordan vi skal arbejde med tingene. Ja. Og nu kan du se, at jeg arbejder med de her ting i forhold til udvalg for grøn omstilling. Ikke? Det startede med et udvalg, hvor jeg godt ville være first mover, altså sådan set lidt en konkurrence i forhold til Erhvervshus Fyn eller Udvikling Fyn, og komme med nogle projektidéer. Og så endte det jo med til sidst, at alle synes, at grøn omstilling fra, man vil lukke udvalget, faktisk reducere budgettet lige pludselig til, at den er mere magtfuld i dag end økonomiudvalget. Ikke? Fordi selv borgmesteren sidder som menig medlem. Ja. Har du nogensinde hørt ret mange steder i et 17-4-udvalg, at en borgmester sidder som menig udvalgsmedlem i et 17-4-udvalg? Nej, det har jeg godt nok ikke. Nej, det er da utroligt, at det kan lykkes mig at sidde som formand for udvalget for grøn omstilling og have borgmesteren som menig medlem. Ikke? Jo, det må jeg sige, det må du være stolt af. Så må det jo tyde på, at han lytter på nogle ting. Ikke? Ja, men du er meget tæt på borgmesteren, ikke? Jo. Jeg tænker på, at herop til valget, der kommer jo alt frem. Ja. Og ved sidste valg, hvor jeg sammen med Jens Hall var frem, jo, og der var der ikke nogen, der ville høre på os. Og der sagde vi jo, at der var ikke fremgang, og det påstod borgmesteren, og det viste sig, at der var tilbagegang. Ja. Nu kan han kan ikke løbe fra det mere nu her. Der er virkelig tilbagegang. Ikke? Jeg tror, det er 42 ved sidste tælling her, der er blevet mindre, at det går tilbage. Ikke? Altså, det er jo sjovt at se Milfart. De er rundt og snart. Milfart og Nyborg er jo lige store. Du har selv opstillet som folketingskandidat i Milfart-kredsen. Ikke? Det er jo sjovt at se, at Milfart er på vej til at blive
rundt i 40.000 indbyggere, og løb de er på vej til også at komme under de 30.000, ikke? Altså, og det mener du, at det har ikke noget med broen at gøre? Eller er det fordi borgmesteren er dårlig, eller hvad er det? Nej, de har jo ikke med broen, fordi du har ikke nogen brotakst, altså i forhold til Lillebæltsbroen, ikke? Det er jo en fordel for dem, ikke? Og så har du den her hypning, der foregår i trekantsområdet, de har et kanongodt samarbejde, ikke? Altså det vil sige, der rykker de jo ud af CSV2. Ja. Og så har de nogle store erhvervsfolk, blandt andet Bunkering, direktøren Østergaard der, som virkelig er en first mover. Og det er jo det, vi mangler nogle gange, det er jo, at man mangler en eller anden meget, meget stor aktør, som stiller sig op og så siger, at jeg kunne godt tænke mig at satse på den her udvikling, ligesom man ser, også vi har i Svendborg, der har de Svendborg Breaks og nogle af de andre, ligesom de har. Der mangler man en eller anden, der sætter sig ned og siger, for eksempel, altså vi tager for eksempel sådan noget som Munch-arealer derude, ikke? Hvis nu der var en eller anden stor rigemand eller investor, der satte sig ned og sagde, nu bygger vi det hele til, for eksempel med virksomheder og haller og forskellige andre ting, så tror jeg ret hurtigt godt, du vil kunne lege dem ud, fordi det er jo det, vi kan mærke i Nyborg, det er, at vi mangler jo noget halvkapacitet. Så det, men problemet er jo også, at vi mangler jo lidt den der konstruktion, der gør, at vi har lidt den her erhvervsudvikling, der kører lidt på for mig et politisk organ. Altså jeg vil jo godt have lidt den der model, ligesom man har i Nordfyn, altså hvor kommunen er medspiller sammen med erhvervslivet, altså hvor man sætter nogle professionelle folk sammen med politikerne, og så bliver man enige om, hvordan man laver en anden løsningsmodel i forhold til at drive erhvervet. Altså hvor man siger, vores opgave er, at I skal ordne det. Ja. Og så giver man nogle penge til det, og så sørger man for at få den løsning ordnet. Altså hvor politikerne er medspillere, og er faktisk ikke dem, der sidder af en bestemmende faktor. Ja. Det synes jeg er en vigtig ting. Og det er det, jeg kan se blandt andet. Nu sidder jeg for eksempel i et erhvervsnetværk, der hedder BNI, hvor jeg sidder jo som erhvervsmand, men også i forhold til som politiker. Og der sidder jeg og lytter, og der bliver jeg brugt som en sparringspartner. Og det tror jeg er en vigtig ting, at man finder ud af det der med, hvor er det, vi kan benytte os af hinandens kompetencer, og så få nogle professionelle erhvervsfolk til at stå for det. Vi var nede i Kværndrup. Ja. Ham, som har tagdækkerfirmaet dernede, han er lige blevet valgt som ny erhvervsformand. Ja. Og de kører et løb alene, og så har de kommunen som sparringspartner. Ja. Det samme er i Middelfart, der kører erhvervslivet, og så har de kommunen som sparringspartner. Ja. Det tror jeg, det er en god model. Ja. Jeg tror, at Barbara her i Nyborg, han sætter op og skal næsten spørge borgmesteren om, hvad han må. Det tror jeg ikke på, at det er. Nej. Og vi kan tage, hvis man går ind og så ser, for det er jo klart, når vi laver udsendelser med erhvervs- og turistchef, som vi har gjort på hele Fyn, så går vi jo ind og så ser, hvad har de forskellige erhvervschefer har. Ja. Og der ser vi bare, at han har kun lige en side, ikke? Altså simpelthen, og det er på kommunens side, ikke? Altså simpelthen. Han skulle jo være over i... Er du ikke formand for erhvervsrådet, eller... Nej, jeg er lige blevet konstitueret, men jeg har forhåndværende næstformand i Østfyns Erhvervsråd, men han har mulighed for at komme ind. Men ja, jeg synes også, det skulle være en bedre samspil i forhold til det. Ja. Og det, jeg vil gøre, som jeg synes, og drømmescenariet for mig vil være, fordi nu synes jeg sådan en som Christian Smunk er jo en rigtig, rigtig dygtig forretningsmand. Ja. Og det, jeg kan mærke på Christian Smunk, det er, at hvis man kommer med noget til ham, hvor han kan se en eller anden værdi eller noget lignende, så har han jo også været med til at sidde i det her erhvervsnetværk, så kan han jo se nogle muligheder, så tror jeg faktisk, han synes, det er interessant. Og drømmepositionen kunne være, hvis vi kunne nedsætte lidt af Nordfyns model, hvor måske vi havde ham i front, og så nogle andre erhvervsfolk, som man kan trække fra, hvor man så sætter sig ned og siger, at man måske laver en form for tænketank, hvor man siger, hvad er det, vi forventer, der bliver fremtiden? Hvis nu vi kigger i krystalkuglen og får fat i nogle mennesker, hvor vi siger, det her det bliver det store erhvervseventyr. Vi så sætter os ned og siger, hvad kræves det? Hvilke potentielle dygtige mennesker findes der inden for det her område, og hvordan skal vi kunne fange deres interesser? Ja. Fordi det var det, jeg gjorde med den her 3D-printteknologi, det var, at jeg fik jo fat i nogle af dem, som var first mover, der sagde, Nyborg er utrolig interessant, her er mulighed for, at vi kan udvikle noget, fordi du skal ikke igennem så mange systemer, ligesom i en stor kommune. Ja. Og det tror jeg, man skal være hurtig, fordi at det går så stærkt med udviklingen i dag, at noget, som er inde nu, om 5 år kan det være ydt. Og derfor skal du hele tiden være first mover. Og hvis det først skal foregå igennem nogle store, tunge organisationer, og som jeg nogle gange lidt driller nogle gange med de der erhvervssystemer, de der konsulentsystemer, som jeg siger til dem om, det er, de er nedsat til at skabe vækst og beskæftigelse. Men vi kan jo godt blive enige om en ting, hvis de skaffer det, vi beder dem om, så har vi ikke noget at bruge dem til.
Så hvor interesseret er de i at skabe noget som helst? Ikke? Så bliver de jo arbejdsløse. Ikke? Carsten, jeg er nødt til at sige til dig, jo, at du går meget op i, at det skal være fonder og sådan set der. Men som politiker, for eksempel, hvis vi nu tager altså mit forbillede, det har jo også givet udtryk i, jeg har så galt sagt, at vores borgmester burde i lære hen i Middelfart, ikke? Altså simpelthen. Når vi går ind, og så ser det hen, ikke? Altså ser det havnfront, ikke? Ja. Borgmesteren, han siger det pludselig til Fredericia, ved du hvad? Vi vil ikke være med mere, vi køber jorden tilbage og giver 95 millioner for den, ikke? Altså simpelthen. Men de har allerede disponeret, de har faktisk solgt det hele igen og bygger, der skal bygges på det, ikke? Ja. Altså som du sagde med firmaet ja. Der. Ja. Men jeg har sagt til Vibeke Eilersen, hvorfor laver man ikke for eksempel en kulturø nede på Heimdals plads? Mm-hmm. Ja. Så siger hun, det har de kigget på, men det er så mange penge, at det er. Så tænker jeg på, nu vil jeg da prøve at se, hvordan har Middelfart nu finansieret den der kulturø. Og ved hvad? Den gamle borgmester derhen, han var jo købmand. Ja. Da de skulle bygge det nye rådhus, så siger han til Kop Danmark, kunne I ikke tænke jer at få underetagen på rådhus? Jo, det kunne de godt. Jamen, så skal I lige være med til at så investere i kulturøen. Ja. Og så viser det sig, at det han får til, han får, Middelfart Sparekasse og Kup til at sådan set tage. Mm. Det er jo købmandskab. Ja, det samme også med rådhuset. Det er jo også en genial løsning, de laver der med, at de fik lavet det der gratis parkeringshus. Ja. Og så viser det sig, så kigger vi sådan set på deres erhvervshalde hen. Det er en dansk bank, der faktisk ejer den. Mm. De har fået banken til at købe den. Mm. Altså til at bygge den. Så man behøver ikke at gå ind og spørge Veluxfonden eller nogen som helst der, om det. Eller, der. Men det, der er galt i Nyborg, det er, at man kan ikke... Man har Romsø deroppe, som borgmesteren sagde, nu blev der afsat nogle. Det sagde han ved sit, hvad det skulle afsættes til. Der går stadigvæk græs deroppe. Mm. Der er der kommet skilt op, men der kommer aldrig til at komme nogen virksomhed ind. Der er det tryk på. Nej. Det, jeg tror, der er vigtigt i dag i virksomheden, det er, at de skal føle, at de har en personlig relation. Altså det, der gør det i dag, som jeg gør, og som jeg siger, der er effektivt, det er, når man endelig får en virksomhed, der synes, det er interessant, så skal det også være sådan, at man siger, at i forhold til byggetilladelser og alt, hvad de skal have på plads, det skal gøres så hurtigt som muligt, altså hvor man siger inden for lovens rammer, altså det vil sige i forhold til med nabohøring og andre ting, men ikke et minut mere. Det, jeg tror, der bliver interessant, det er jo altså, fordi jeg har jo set det eksempel med Thisted, jeg var dybt imponeret over, det er jo erhvervschefen og sammen med teknisk afdeling, ude med en virksomhed, og så siger de bare, hvordan får vi det her på plads? Okay. Og der var det blandt andet Biltemas direktør, han sagde, at det, der skete med ham, det var, at han følte, at da han kom til Thisted, der var han kongen af Thisted for en dag. Ja. Og det er det, jeg tror, der gør, at nu ved jeg ikke, hvad overvejelser borgmesteren har. Det er jo så hans måde, hvordan han beslutter sig til at gøre tingene på. Men jeg vil da sige, hvis det var mig, der havde været borgmester, så vil jeg jo sætte mig ned og sige, hver eneste gang, jeg havde en virksomhed, så vil jeg jo sætte mig ned og sige, når jeg har et møde med dem, så vil jeg tænke på, hvordan vil jeg sørge for, at de kongen af Nyborg for en dag. Det tror jeg er et godt motto. Altså, hvor man siger, de har den fornemmelse, ja. De kommer hjem og så siger, det her, det var simpelthen stedet. Må jeg spørge dig lige rent ud? Hvordan er det samarbejde med borgmesteren? Jamen, jeg har et fremragende samarbejde med borgmesteren. Holder I møde sammen? Snakker om tingene? Sådan. Altså, vi snakker om tingene, og vi har en dialog, hvis der er et eller andet og noget lignende. Og hvis jeg kan ringe til ham uden nogen problemer, og han lytter også til mig. Ja. Men altså, på mit vedkommende, det er jo, altså, han har jo sin måde, som han vil gerne køre tingene på. Og hvis han synes, at jeg kommer med nogle idéer, han synes, det er interessant, så lytter han selvfølgelig efter dem. Altså, han, som han mange gange siger nogle gange, det koster det noget, siger han så. Men nu er jeg op til valgkampen, der synes jeg, nu fremhæver du Munch derude. Jeg synes, at Munch er blevet et prop i hullet, fordi at den måde, som han sidder på alle derude, og det må han jo, fordi det er jo hans, ja. Det er privat. Ja. Men jeg tror ikke på, at der kommer andre end Munch derude. Hvis vi nu tager Middelfart igen, ikke? Det var ikke ret lang tid før Middelfart er jo bygget sammen med Nørre Åby. De tonser derude er langt med motorvejen. Ikke? Og som han sagde med et skævt smil, vi ligger jo kvadratmeterprisen på jorden lige under Fredericia, og derfor så flytter det herover, for vi har en gratis bro. Ja. Og
Og jeg kan sige, at de her så, at hvis du var, du er ude og har været front, så var det 1.500 kroner kvadratmeter, og hvis du ikke ville, så var det 95 kroner kvadratmeter. Ja. Det er jo nogle priser, som vi kan sige, og det trækker jo selv en... Det, alle erhvervslæger, de vil jo kigge på de priser, når de ser det. Ja. Men det kan du ikke tilbyde i Nyborg. Det kan du ikke. Nej. Altså, i min fornemmelse er bare, at jeg synes, han er en rigtig dygtig forretningsmand, Munk. Og det, jeg er imponeret over, det er, hvis du ringer til Hans Christian Munk og siger til ham om, at du har noget, hvor han kan se en værdi, og han kan se en mulighed, så lytter han. Altså, det er jo ikke sådan, at han bare sætter sig ned og siger, okay, du er første viceborgmester, hvorfor skulle jeg tage et møde med dig? Og det, jeg kunne mærke på ham, det var blandt andet, at han synes det var rigtig spændende med den her 3D-printsatsning. Han synes det var spændende. Han havde faktisk et møde med mig, hvor han synes den kunne være interessant. Ja. Og det vil sige, kunne vi have båret den her videre, kunne det måske have betydet nogle virksomheder, der arbejder med det område på hans kanal. Det løb, det er jo kørt. Ja, det er det jo. Ja. Det er det jo. Så der, du skal have noget nyt i gryden. Ja, men det er det jo også, og det er jo også det, som jeg tænker på, at det er jo derfor, at jeg prøver jo at finde ud af, hvad er der first mover, det er derfor, du skal få nogle eksperter på det. Det er, at nu har Nyborg Strand også købt en grund ud til motorvejen, hvad ved de med den? Ja. Hvis det var, jeg har skrevet til Munk, det skal ingen hemmelighed være om, at jeg vil gerne udvikle det projekt, som jeg, det var jo mig i 88, at jeg fik købt jorden til 5 millioner af Kaj Rasmussen, ikke altså simpelthen. Men jeg fik jo bare ikke lov til at lave det færdigt. Men det, jeg savner ved Nyborg, kan jeg godt sige, det er, at man har mere over til Christiansborg, ser hvad der sker. Ja. Jeg tænker på, jeg tror, jeg har lige nævnt det til dig, at man ser her med elbiler, ikke? Altså simpelthen, hvor de siger, at der skal være en stor station ved Storebælt. Ja. Og da jeg var herude, der sagde jeg også til ham, at er det ikke nu, man skal ud med billetterne? Ja. Og men det træk han lidt på. Det er skilt at sige, at Odense har talt det. Ja. og sådan, at... Det, der er problematisk i dag, og nu kan du godt svære, at du siger, at den her 3D-printsatsning, den er væk. Men den er jo et godt eksempel på, der gør, at hvis jeg går ud til nogen, lad os sige, jeg er ud til nogle store konferencer, jeg er ud til nogle messer, jeg møder nogle mennesker og siger til dem, nu skal I høre, Nyborg er interessant, nu skal I høre, I skulle tage at satse på Nyborg, det er spændende på det her område. Ja. Og jeg trækker de her mennesker ind til Nyborg, og de så groft sagt bliver sparket ud af byen igen. Så skal jeg jo også tænke mig rigtig, rigtig godt om, at jeg skal så sige, har jeg det her grundlag? Har jeg den her mulighed for at kan tilbyde den de her forhold? Ja. Og hvis jeg ikke kan det, fordi når du tænker på, at jeg for eksempel fik flyfabrikken Airbus til at komme til Nyborg, ned på Nyborg Strand og holde et oplæg om, hvor langt de er i forhold til 3D-printteknologien. Jeg fik Reko Danmark, jeg fik alle de andre. Jo, men... Og så kan de læse i avisen, at kommunen, at der er nogen fra det byrådet, tror ikke på dem. Altså, hvordan tror du, det er for mig som flyfabrik Airbus? Nu taler han heldigvis engelsk, ikke? Men prøv at forestille dig at komme ned, og så er der nogen, der han kan læse i avisen, der står, at han er inviteret til Nyborg for at holde et oplæg, men der er nogen, der ikke tror på hans teknologi. Nej. Det må da også være en mærkelig fornemmelse. Jo, men Nyborg, som nu jeg ikke nævnte, men der er en, der siger, at der stadigvæk render folk rundt med DSB's logo bagpå, og det præger jo nok stadigvæk byen. Ja. Men det er jo rigtigt, som din kollega i byrådet, som var herude jo, han sagde jo der, at borgmesteren, han er god til lange fødselsdage og sådan set. Det er jo, og det er jo rigtigt. Og han tror jo det der med, at på, at han er folkelig og det der. Og der må være nogen, der rister ham på et tidspunkt og siger, ved du hvad, nu går den ikke længere, nu skal vi have gang i det her. Men det er jo borgmesteren, altså. Det er jo hans valg, hvordan han ser ham, han kører sine ting. Men, du har jo chancen nu her. Ja, men jeg siger som mit vedkommende, altså hvis det var mig, der var borgmester, ikke, så ville jeg jo så vælge at sige, grov sagt næsten, at jeg vil sige en dag om ugen, vælge at sætte mig ned og så sige, hvad vil være godt for Nyborg? Altså hvor jeg siger, at jeg hiver mandagen ud i kalenderen, der er ikke nogen som helst møder, og så sætter mig bare ned og siger, mødes med tænketank, folk, dygtige mennesker, siger til dem om, og alle bliver spurgt om eneste gang, hvad er godt for Nyborg? Hvad giver Nyborg fremdrift? Ja. Og hvis der er så nogen, der sidder, de der konsulenter, der sidder og ser I og O, jamen så vil jeg skifte dem ud.
Altså hele tiden sætter sig ned og sige, det er jo ligesom den måde, jeg, i forhold til en virksomhed i dag, det er at sætte dig ned og sige, hvordan kan du gøre det bedst muligt. Ikke? Ja. Og det er jo det, jeg synes, der har været morsomt for mig, i forhold til, at det her med, at jeg gerne for eksempel vil ud i praktik, at der er nogen, der siger, at det skal simpelthen planlægges og dit og datten. Ikke? Prøv at forestille dig, at man siger til en bestyrelsesformand for en virksomhed, at han siger, at jeg vil ud og besøge butikkerne. Og så siger man, nej, det skal lige planlægges, om han kommer, om du skal komme på besøg. Ja. Så vil han jo sige, så skal jeg jo netop på besøg, for så er noget rarusende galt. Ikke? Ja. Og som jeg siger, det er, hvis der er en eller anden praktikant nede fra jobcenteret, som kan blive sendt ud i praktik, hvorfor skal det så planlægges, at jeg skal komme? Fordi hvis man er bange for, at jeg ser noget, så er der jo noget galt i organisationen. Ja. Carsten, du er god til at tale. Nu vil jeg give dig en mulighed for at så give mig 4 punkter, som er dit hovedtema til valget. 4 punkter? Ja, det er. Hvis du har flere, må du gerne. Men det, du vil fortælle mig til valget, at du vil i de kommende 4 år, det vil jeg gerne høre fra dig nu her. Det vil være først ældreområdet. For ældreområdet til at køre fremragende fantastisk. Vi får også virkelig problemer i forhold til rekruttering og andre ting i forhold til at få tiltrækket noget personale og få udviklet det område. Det andet, det vil være erhverv og turisme. Ja. Det vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at udvikle. Komme med nogle nye idéer, nogle nye tanker på, hvordan vi skaber nogle virksomheder. For det er den måde, vi sådan set kan betale det i forhold til på ældreområdet. Ja. Så er en ting, jeg synes, det er, så skal vi kigge på i forhold til vores børn- og ungeområde. Vi kommer til at få en kæmpe, kæmpe udfordring, specielt efter corona, i forhold til det psykiatriske område. Og så kommer vi også til at skal kigge på vores jobcenter. Blandt andet arbejder jeg rigtig meget med folk, der har seneskader i forbindelse med, at de bliver seksuelt misbrugt som børn, som har problemer som voksen. Det synes jeg er noget, der er meget, meget vigtigt for at kigge på. Ja. Og også hvordan vi får det bedste samspil i forhold til erhvervsvirksomhederne, altså hvor de føler, at jobcenteret er en sparringspartner, der sørger for at levere den arbejdskraft, de har brug for. Og så vil jeg sørge for, at Nyborg Kommune kommer til at være den, som er den kommune, hvor man siger, der er mest i fremdrift. Altså hvor man siger, det er der, der sker noget. Hvis man som virksomhed føler, at kommunen er den, som er first mover på mange af tingene, så tror jeg, vi kommer til at tiltrække rigtig, rigtig mange virksomheder. Det sidste der, det kan jeg sige, det bliver en kæmpe opgave. Carsten, jeg vil sige tak for det, du kom herud, og jeg vil sige, at vi inviterer dig, når vi kommer tættere hen på valget. I er meget velkommen. Hvor du har været ude og få lidt knup, så kan det være, at vi har mere nu kan snakke om. Endelig. Men tak for i dag. Tak for invitationen. Ja.